Man smager anderledes op i højden. Det er simpelthen fordi, du mister din lugtesans. Del af din smagssans mister du også. Du kan prøve at holde dig for næsen, og så spise kanel, så smager det af ingenting. Jeg har jo tit siddet oppe i et fly oppe i 10.000 meters højde og tænkt, hvorfor gider de servere det? Altså, det er jo ligegyldigt at sidde og spise. Så jeg synes faktisk, det var en rigtig god udfordring, det der med, at nu kunne jeg selv få lov at sætte mit præg på det. Maden skal være 5% mere salt, den skal have 5% mere sukker, og den skal i det hele taget bare have så meget turbo nedenunder. Så maden, når vi anrettede den hernede, og når vi smagte på den, var for meget. Vi stod helt sådan, det eksploderer, det er for voldsomt. Men det håber vi så udlignes, når den bliver serveret. Vi har valgt en klassisk thailandsk pad thai, som er pakket med masser af syrlighed fra tamarinen. Der er masser af chili, der er masser af hvidløg. Der er ekstremt god balance mellem det sure, det søde og det stærke. Og det bedste ved at lave flymad, det er jo, at ligegyldigt hvad du laver, så kan gæsterne jo ikke gå deres vej. De er simpelthen nødt til at blive siddende. Så det er jo lidt en fordel.